Hej, nu skal I høre, hvad der skete på dag 3. Efter en regnvåd morgen kom vi godt afsted fra Skjern. Efter en kort tur nåede vi frem til Ringkøbing og Naturkraft. Det bedste var at lave snobrød med bær og urter. Hvad smager det af? Det smager blød. Giv mig noget. Naturkraft var et super hyggeligt sted, men nu var vi klar til at komme videre. Så kom vi til Lysange! Det var et minut, nu er dagen slut.